Det er igen YouTube, så er vi i gang med vores, hvad hedder det? Fjerde episode. Har vi fået nogle sapling? Nå, vi har allerede plantet en. Og ved du hvad, jeg siger Geronimo. 3, 2, 1, Geronimo! Hvordan skal vi få en flint og stål? Ja, altså vi har jo ikke nogen materiale, vi har ikke nogen, hvad hedder. Vi bruger lava, man skal sætte lava derover. Det er den eneste måde, man kan gøre det på. Gør hvad på? For at tjekke ild. Du skal sætte lava derover, hvis det er, tror jeg i hvert fald der. Men jeg mener bare ikke, at den sætter ild til portalen. Ja, jamen du skal gøre sådan, at du sætter lavaet, ikke også? Og så, hvad hedder det, skal du sætte et stykke træ, noget træ lige bagved, for at det kan begynde at brænde. For at det kan begynde at brænde, Emilie, så skal vi ikke prøve at gøre det? Det kan vi godt. Vi kan også snyde. Ja, Samuel. Hvad er der? Drop. Jeg stod og hugget her. Så medmindre du stod lige oven i hovedet på mig, kunne jeg ikke godt det. Ja, nu har vi lige mistet svær. Vi har lige mistet svær. Du dropte også mig. Ja, men jeg gjorde ikke sådan, at vi mistede et svær. Undskyld, Mikkel. Jeg stod bare og hakkede sten. Wow, jeg har næsten ikke mere strøm. Jeg stjæler noget strøm. Wow. Jeg har en crime writer, sådan. Au, fellow, derovre. Det er godt lille fellows. Ja, så lader jeg lige hun og ruller rundt, hva'? Nå, men mig, Han slikker min fod. Jeg går og prøver, om jeg kan bygge interportal. Jeg spawner på øen. Oh yes. Hallo Emilie, kan du ikke bygge den der platform, hvor den her skal være på? Det er faktisk det, jeg er i gang. Hvad? Den, måske skal den stå hen ved monstrene, eller bliver det en dum idé? Nej, jeg tror, det var en fin nok idé. Så er I godt, hvordan jeg dræbte en. Hvor var spand henne, Emilie? Hvad? Hvor var spand henne? Åh. For vi havde jo en spand. Det er vi alle sammen enige i. Og der er ingen, der må smadre den her blok. Nej. Okay. Og det er meget vigtigt, at jeg ikke dør, for jeg har lava. To sekunder. Kom ind. Hvad er det for en platform, vi snakker om? Den der, byg lige rundt. Herude, den her. Sådan her. Nej, byg længere udad. Længere herude også. Alt det her, det skal blive et stort sted. Til små monster. Ja, det gør det i aften, når vi kommer. Hvordan kunne jeg overhælde dig, Samuel? Hvad mener du med det? Det er fordi, du var kommet hoppende, ikke? Og så på en eller anden mærkelig måde, vi hoppede sådan oven hinanden, så kom jeg hoppende foran dig. Hvad hedder det? Ja, vi kan også lige se, om det er fugtigt, hvis der. Men jeg kan også prøve, fordi jeg skal hjem herovre for kl. 4, så når jeg lige har pakket mine ting til håndbold, så kan jeg ikke lige komme derud. Nej, til håndbold på torsdag, fordi vi skal jo til... Ja, og så kan jeg jo så, lige prøve, så kan jeg komme så hurtigt, jeg kan efter jeg har pakket. Ja. Hej. Ja, jeg er tilbage med. Samuel, hvor mange sten har du? Det er 6. Så er vi 26. 27. 28. 29. Nej, 29. Ups! Nej. Wow! Godt, Emilie, du skal over, hvad hedder det? Hey, jeg kommer lige til at tænke på noget. Hey, lad være med at stoppe vand. Ja. Okay.
Emilie, vi skal over og bygge den der platform der. Jeg skal lige prøve noget. Prøv lige at holde øje. Okay. Kan jeg ikke få noget sten? Jamen, det kan man jo. Vi kan Jeg godt bygge bygger noget under. af os selv. Vi skal bare bruge vandet. Det ved jeg godt. Det er sten. Okay, Mikkel, kom herhen. Jamen, kan du ikke bare komme hen og bygge det der, sådan der vi skal herovre? Nej, jeg vil. Mikkel, bag. Ja. Vi kan sige, at vi tager 5 minutter hver ved at stå og hakke sten om dagen. Jeg har altså gjort det mega meget. Ja, men altså sådan, nu står jeg her i 5 minutter til den er, skal vi sige, til den er, 50, Samuel, så står prøv lige jeg at her og finde hakker, sten der. og så bytter jeg sådan, Samuel står her og hakker til 55, så står Mikkel og hakker til 12. Jeg synes, jeg har hakket her jeg har hakket her 10 år, men... Hvordan går det med øen? Vi skal også have bygget et hus. Vi skal altså huske at have bygget et hus. Hvor høj er den skal være? Høj. Nå, portalen, det skal være sådan, den skal være 3 høj indeni. Det kommer jeg på den 1000 minutter. Jeg lige kommer til at flytte fint. Mikkel. 2 sekunder, det er lige meget. Husk, du skal ikke bruge, der er ikke nok til, at du kan bruge til kanterne. Det er stille her. Nej! Hvad? Jeg Nå, havde det er 2 dig, brosten Fellow. på mig. Hvad? Jeg havde 2 brosten på. 2. 2 brosten. Det overlever vi nok. Virkelig? Så bliver du bare nødt til at arbejde over, Samuel. Okay. Bare giv mig hakken, så går jeg i gang. Nej. Det er først om 2 minutter, at du skal hakke. Du har 2 minutter til at lave noget. Emilie, giv mig lige det der lava der. 10 sekunder. Mikkel bag dig. Okay, så kan vi ikke lige hakke lige nu. Okay, jeg er sulten. Hvad sagde du? Der er vand. Hvis vi er ved at falde ned, så kan det være, at vi kan blive hjulpet af vandet. Okay. Ej. Wow. Jeg spawner i vandet. Se mig, jeg kan gå for døre. Hvad sagde du? Ikke for at lyde totalt Karl Smart, men det der ser ikke særlig ud som til en særlig god idé. Hvad er det præcis, der ikke er nogen særlig god idé, Emilie? Ikke noget. Jeg holder hen. Jeg kan godt se lavaen, men så en af I laver, så ser det ret mærkeligt ud herovre. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her, men... Samuel, du skal prøv, du skal bare bagud. Au! Nej, Samuel, du skal lige hurtigt. Ja. Har du lagt mærke? Synes du ikke, de her døre her? Hvad er det egentlig, du laver? Ingenting. Okay. Mit internet gik lige, så vi vender tilbage, når det er, der næste episode, hvis det er, det begynder igen.